God aften. Jeg har fået æren af at starte her i aften, og byder jer alle derfor velkommen ombord. Ordet søfart dækker al transport på vandet med mennesker og varer. Derfor hører alle menneskebygget skibe under ordet søfart. For bare 100 år siden sejlede man med sejlskibe på 100 meter og en besætning på 50 mand. I dag sejler man med skibe op til 500 meter, hvor besætningen består af 10-20 mand. Ja, måske sejler alle skibe om bare 50 år helt uden besætning. Et andet sted, hvor man kan se udviklingen, er med tiden. Tiden er noget kostbart. Før i tiden brugte man uger, ja måneder til at nå over Atlanterhavet. I dag kan det gøres på et par dage, og man sparer derfor en masse penge. Søfartens udvikling er gået meget hurtigt fremad. Jo flere produkter, der skal fragtes, jo mere transport til søs skal der bruges. Mange af jer her i aften har helt bestemt noget i jeres hjem, hvorpå der står Made in China. Ja, det er sikkert størstedelen af jer. Og mange tænker så på, hvilken rejse det har haft. Over 90% af de ting, I har fra Kina, er fragtet med store containerskibe over havene. Når man nævner ordet containerskib, forestiller alle sig et skib med en masse store bokse ombord. Men hvis ordet ro-ro-færge bliver nævnt, er det ikke alle, der lige har et billede i hovedet. Ja, måske er der endda nogen, der forestiller sig en færge, hvor folk sidder og ror. Men navnet kommer fra det engelske roll on, roll off, og oversat er det rulle af og på. Og det er i virkeligheden bare en færge. Mange skibe har mange forskellige navne. Et andet eksempel kunne være kystskibe, som også kaldes coastere. Kystskibe er skibe, der sejler tættere på kysten med træ, kul, korn, sten osv. Søfart består både af teoretiske dele og praktiske dele. For eksempel skal en kaptajn kunne en masse symboler og regler, men også vide, hvordan han styrer et skib. Min praktiske del var en uge ombord på skibet Crown of Scandinavia som styrmand. I løbet af denne uge fik jeg et indblik i at være på broen og i maskinen. Det har været en af mine bedste oplevelser i mit liv. Jeg fik der fornemmelsen af, hvad en kaptajn eller en maskinmester har for et ansvar. Ansvaret er enormt. Fejler den mindste ting, er det deres beslutning, hvad der skal ske. Beslutter de sig for noget forkert, kan det få store konsekvenser. Jeg har altid været fascineret af søfart. Det spørgsmål, der fik min interesse for søfart for mange år siden, er, hvordan er det muligt for noget tungt metal at flyde på vandet? Og ikke nok med det, i næsten alle tilfælde har skibe en fragt eller vare, og bliver derfor endnu tungere. Men det er jo egentlig meget enkelt at svare på. Den vægt, som vandet har, som bliver skubbet væk af skibet, er tungere end skibet, og derfor flyder skibet. Mange har spurgt mig om min egen fremtid, og om den ligger inden for søfart. Og ja, det gør den. Jeg er selv lige kommet for en time siden ned fra Svendborg, hvor jeg har været til optagelsesprøve hos Mærsk for at få en rederikontrakt. En rederikontrakt skal man bruge for at have en praktikplads. Og kun med en rederikontrakt kan man søge ind på uddannelsen som styrmand i Svendborg på International Maritime Academy, som også kaldes CIMAC. Til sidst vil jeg gerne sige en stor tak til min vejleder Mette Vorsø, som har hjulpet mig gennem hele året, og til mine forældre Markus og Kalina. Tak. Jeg vil hermed give ordet videre til Amalie Dahl.